Kære kunstner og kære publikum, se det mange I er troppet op af i dag. Det er nok på grund af vejret. Det er rigtig udstillingsvejr. Velkommen her til Jysk Musikteater og til vores meget flotte udstilling. Det er jo 26. gang, at vi holder åbent til jer. Og det her arrangement, fælles udstilling, det er et ud af to sådan appetitvækker arrangementer, som vi holder, inden vi har vores åbne døre. Det kommer jeg lige ind på senere. Den her gang, den 26. gang, det bliver også min sidste gang som formand for bestyrelsen, så for mig er det her jo også et helt særligt år. Jeg kan se tilbage på 6 dejlige år i åbne atelierdøre, hvor jeg bestemt har lært så meget. Og det er jeg rigtig meget taknemmelig for. Jeg vil blot sige tak, fordi I har holdt mig ud i de her år. Og en ny bestyrelse kommer til lige om lidt. Og så må vi se, hvad de hitter på af gode sager. Og det kan vi alle glæde os til og bakke op om. Denne her udstilling er jo en appetitvækker, som jeg sagde, hvor 94 kunstnere er præsenteret. Så kan det godt ske, at der lige er en skarp en, der siger, at der er kun 93 i kataloget. Og det er rigtigt, fordi Leif Svanborg, som arbejder med jern, hans værk står lige hernede, han nåede ikke at komme med i kataloget, men han er med alligevel. Så tag også godt imod Leif. Han er så præsenteret på sådan en lille flyer, som ligger over på bordet, fordi han udstiller hos Vibeke i Kællup på gaden. Ja. Publikum kan ikke kun få vores smukke katalog, men også her live gå rundt og blive inspireret til, hvor skal man nu lægge besøgende, når weekenden oprinder. Og det er jo næste weekend, den 24. og 25. august. Når nu vi om lidt skal gå rundt og kigge på alle værkerne, og man får det sådan, at dette værk må man eje, så tager man blot kontakt til den pågældende kunstner. Alle værker er jo behæftet med den pågældende kunstners oplysninger og pris. Kustoderne er selvfølgelig også behjælpelige med at tage kontakt. Hvis man derimod også synes godt om noget af alt det, der står derovre på det lange bord, det er donationer fra kunstnerne. Donationer til vores store kunstlotteri, som løber af staben på Montmartre på fredag i næste uge. Vi sælger lodder her ved kustodebordet allerede fra nu. Så det kunne være, at man lige skulle gå svinge omkring bordet derop. Alle trækninger noteres ned, så man kan faktisk hjemme fra sofaen se på vores hjemmeside, åbne atelierdøre-silkeborg.dk, om man sidder inde med et af vindernummerne. Men vi håber jo selvfølgelig, at der kommer rigtig mange og besøger os på Montmartre. I år har vi valgt, hvad musikken angår, ikke som tidligere blide Montmartre-toner. Nej, i år har vi valgt noget musik, som er meget oppe for tiden. Og det er blandt andet Kim Larsens musik. Anders Munk fra Anders Munk og Bruderskabet, han kommer og giver 2½ times underholdning, og så håber vi jo selvfølgelig, at musikken vil trække flere publikum til skoletorvet. Og hvis bare en brøkdel af dem, der kommer og hører musikken, også er kunstinteresseret, jamen så er vores mål måske nået. Anders Munk er sponsoreret af Panorama, Mad og Vin, og Camilla og Jesper vil i dagens anledning tilbyde en Montmartre sandwich til billige penge. Husk at støtte Camilla og Jesper.
der er indehaver af Panorama på Skoletorvet, for eksempel ved at lade madpakken blive hjemme. Jeg vil også ved denne lejlighed rette en stor tak til alle I frivillige hjælpere. Altså uden jer, så stod vi nok ikke lige her i dag. Også en tak til alle vores annoncører i kataloget. Tak til udvalgsformand for Kultur, Fritid og Idræt, Johan Brødsgaard, for forordet i kataloget. Og stor tak til Tina Tejlgaard for mega stor hjælp med alt det grafiske arbejde. Jeg vil mindes Kurt Hegård, som har været et trofast medlem i alle de 26 år, åbne atelierdøre har eksisteret. Kurt var faktisk en af de bærende kræfter dengang for 26 år siden. Kurt er her desværre ikke mere iblandt os, og familien har valgt at lukke Kurts åbne døre ved at aflyse. Kurt er præsenteret her på udstillingen med en plakat herom og en besked om aflysning. Udstillingen her er åben 11-16 i weekenderne og 10-16 i hverdagene. I skal være velkommen til at tage et lille sommerglas her uden alkohol, når nu I her efterfølgende skal rundt og kigge. Til sidst så vil jeg med største fornøjelse byde velkommen til direktør Iben From fra Kunstcenter Silkeborg Bad. Iben From vil nemlig åbne vores udstilling her med sin åbningstale. Tusind tak, fordi du tog dig tid til at komme her, Iben. Det er vi meget stolte, ydmyge og taknemmelige for. Velkommen til dig, Iben. Hej alle sammen. Jeg vil også sige tak for invitationen til at sige noget her i dag. Og som direktør ude fra Kunstcenter Silkeborg Bad, så glæder jeg mig simpelthen over det mangfoldige kunstliv, der er her i vores nærområde. Tilsammen udgør events som åbne atelierdøre, museer, kunsthaller og gallerier i en bred palette af veje til nærkontakt mellem billedkunsten og dem, der elsker billedkunst, brugerne, publikum, alle de der navne, der findes. Det handler om den billedkunst, der foregår i nutiden, det handler om den billedkunst, der foregår i fortiden, og det handler om billedkunst, der foregår internationalt i alle de her af paletten svifter til sammen. Dagen og miniudstillingen her i Jysk Musikteater, det fungerer som en optakt, som vi også har fået beskrevet, og som en slags kompas til at manøvrere i de der intensive dage næste weekend, når der bliver åbne værksteder rundt omkring i Silkeborg og nærliggende byer og landområder. Fredagen med en form for marked oppe på Skoletorvet her i Silkeborg, lørdag og søndag ude på de enkelte kunstneres værksteder. Hvor tit sker det lige, at nogen sådan bare lige inviterer alle hjem til sig på værkstedet, uden at kende dem? Og det der værksted, det er faktisk for mange kunstnere også det der sted, hvor han eller hun bor. Men i hvert fald er det ind i deres hellige arbejdsrum. Hvor tit sker det lige? Godt 90, som det er blevet sagt, fuldtids- og deltidskunstnere inviterer os, og det er lige her nu, til at drage på besøg ude i værkstederne og de små gallerier. Så gør det nu. Brug dagen i dag til at planlægge. I kan se mulighederne eksemplificeret her rundt i salene, og I kan bruge kataloget, som Åbne Atelierdøre har lavet. Det nytter ikke at vente, så det er nu, I skal planlægge. Det er specielt at møde kunstnerne og høre, hvordan han eller hun arbejder, og måske også derude få lov til at se nogle ufærdige ting, få en lille smule indblik i processerne bag ved kunstværkerne. Se de omgivelser, kunsten bliver til i. Vi ved godt alle sammen, uanset om vi er kunstnere eller ej, at de ting, man omgiver sig med i sit hjem eller sit arbejdsrum, det kan godt være en kilde til historien om, hvordan, hvornår og hvorfor. Og det gælder også kunstnerværksteder. Og den historie kan I få derude, når den røde løber billedligt talt er rullet ud ved de mange åbne atelierdøre. Nu er sølvfadet nemlig pudset fra deres side og fyldt med lækkerier i billedlig forstand.
Og hvem er vi publikummer så til åbne atelierdøre? Ja, det er faktisk alle. Det er alle mennesker i bred forstand, kunstnysgerrige, store og små, der er med, når nu invitationen kommer fra åbne atelierdøre. Det er ligesom dronningen, hun har jo sådan kort. Så er der så et eller andet med skriftstørrelsen, der skal reguleres efterhånden, så man bliver ældre, kan jeg se. Vi får med åbne atelierdøre en en-til-en oplevelse uden afstand. Altså som der godt kan være i nogle museumsudstillinger, der er kunstneren jo ikke til stede. Så der er ligesom en afstand, og der er en formidlende niveau inde over. Der er andre fordele ved dem, men ude ved kunstnerne, der får I den der mulighed for en-til-en samtale med dem. Tættere kan man ikke komme på, hvor kunstværket bliver skabt. Og nu har alle os, som er mødt op i dag, sådan set allerede gjort os selv til en form for publikum ved at komme her. Og for nogle af jer, det ved jeg, så er det en årlig tradition at gå til åbne atelierdøre. Det er jo rigtig fedt, ligesom at gå til musical her i Musikteateret for eksempel. For dem, for hvem det sådan er en vane eller en tilbagevendende tradition, så kunne man måske give sig selv et lille benspænd i år og tage et ansvar på sig. Sørg for at invitere en i sit netværk med, som ikke har prøvet det endnu, for at give ham eller hende en ekstra oplevelse. Lige det lille skub, fordi det tør de ikke selv, men det gør I. Så det kunne I jo overveje. Man kan drage afsted alene, man kan tage en ven eller familien med. Vælg hvilke værksteder og kunstnere I vil besøge, og læg jeres egen helt unikke rute ud i det skabende landskab, som har så meget at byde på. I skal ikke vente, I skal gøre det nu, for der er lang tid til næste år. Hvor intensivt det skal være, det er op til jer. 2 eller 12 besøg, det er op til hver enkelt. Der er mulighed for at møde en vifte mange forskellige kunstarter og praksiser. Der er ikke 2, der er ens. I finder nogen, der arbejder med papir. I finder nogen, der arbejder grafisk. I finder nogen, der arbejder med keramik og smykker, skulptur, maleri. Der er det hele, og så er der de mange blandformer midt imellem. I vil møde skønne mennesker derude bag det hele. I vil møde unge, og I vil møde lidt ældre, og I vil møde meget ældre, erfarne kunstnere. Nogen, der har valgt sig at fordybe sig i et felt. Og den kundskabelse, der finder sted ude i de mange værksteder, gennem fordybelse i et stof, den gør i bedste fald tilværelsen større og rigere, og får nogle nuancer med, som vi andre så der får indblik i. Kunsten, det er simpelthen et andet rum, som tilbyder os nye synsvinkler, og god kunst kan også godt flytte os lidt eller mere. Kunstværker, det kan jo handle om, hvis man endelig skal omtale det på den måde, det kan jo handle om alt muligt. Det kan handle om globalisering eller piraterne i Adenbugten, migration, arbejdsløshed, naturens forandring igennem årstiderne, glæderne i tilværelsen, stort eller småt. Kunsten kan også handle om sig selv. Farverne, rytmen, formen for eksempel. På den måde har kunsten betydning for os, og dermed betydning for samfundet. For samfundet, det er jo os, det skal vi jo altid huske. Åbne atelierdøre, det er som en bolsjedåse. Der er nogen af os, der vil gå efter det velkendte og smage på det lille pebermyntebolsje, vi kender så godt, eller det klassisk stribede først. Noget, man i forvejen er glad for. Men man kunne jo også der udfordre sig selv og give sig selv et benspænd der, blandt det sikre og trygge, smide et enkelt bolsje ind på sin runde, som man ikke kender, og give noget nyt plads i forhold til sin viden om kunst, hvis man tør. Det der lille mørkegrønne bolsje nede i hjørnet. Prøv at tage det først i stedet for sidst. Og som det også blev sagt, køb nu bare ind, når I er derude, hvis I falder for noget, fordi køb er netop muligt hos mange, og kunstnerne skal jo også leve. Giv jer selv eller nogen andre en tidlig julegave, eller vær blot en uforpligtet gæst. Det er jo helt i orden. Det her handler også om kunstformidling. Og som afslutning og begyndelse, så synes jeg faktisk, at vi sammen skal give en rigtig stor hånd for at hylde de kræfter, der holder sammen om åbne atelierdøre, som vi nu får at vide, at det er 26. gang bliver afholdt. En hånd for alle de kunstnere, som deltager, og for alle, som løfter de fælles koordinationsopgaver og de mangfoldige praktiske opgaver. Godt gået, og tak for ordet. Iben, du får lige sådan en lille medalje her. Mange tak. Tak fordi tak skal I have. Du kom.
Tak. Så er der kolde drinks. Hej Leif. Hej. Du er jo kommet med i åbne atelierdøre her for allerførste gang. Ja. Ja. Det er jeg virkelig glad for. Ja, det er vi altså også, fordi vi har ikke noget af det, du laver, og du laver jo. Ja, jeg laver ting i jern. Ja. Kombineret med træ og glas og sten og, ja, og sådan nogle ting. Det er vildt spændende. Og der er mange ting på vej. Ja. Ja. Spændende. Ja. Og hvor er det, at du skal udstille? Altså, jeg udstiller jo så ikke hjemme med mig selv. Jeg udstiller i Ågade 44 i Kjellerup. Ja. Fordi at da I holdt 150 års jubilæum, der inviterede I mig til Mosaikken, hvor jeg udstillede. Ja. Og der mødte jeg jo så jer. Ja. Og ja, så var der pludselig en i Kjellerup, der sagde til mig, at du kan udstille hos mig, når du nu ikke er kommet i kataloget og så videre. Ja. Så det var jo en gave. Ja, fordi ja, du er nemlig ikke i kataloget. Nej. Nej. Og så en stor du kom lige ja, en tand for sent. Ja. Men du valgte alligevel at deltage og betale dit gebyr, selvom du ikke er præsenteret i kataloget. Ja, fordi at, jeg synes, at det var spændende at komme med. Altså, det er nyt for mig. Ja. Og så fortalte du jo, at I lavede den her lokale brochure for Kjellerup, hvor jeg så er med på. Ja. Og så synes jeg jo, det er dejligt, at Vibeke, som jeg udstiller hos, hun har en stor, flot have. Ja. Og de fleste af mine ting, de er have-relateret. Ja. Så jeg glæder mig virkelig til at komme ud og stille det op og, ja, og få det. Ja. Se, hvor meget. Ja. Hvordan det kommer til at se ud. Ja. Og I har jo åbent, som alle andre, fra 10 til 17 ja, i weekenden 24. og 25. august. Ja. Ja. Og så er vi jo også på Montmartre på Skoletorvet ja, her i Silkeborg. Ja. Og det starter kl. 12, ikke også? Og vi kører til kl. 4.30. Ja. Ja, 90, ja. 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 Hvor længe har du egentlig arbejdet med din jern? Altså det her, jeg startede som smed allerede som dreng, og så jeg har så været sådan mere på den teoretiske side af smedarbejdet i mange år. Men nu her, hvor jeg ligesom er trængt til at få et andet perspektiv i mit liv, så har jeg taget det op igen. Og jeg har arbejdet meget med produktudvikling, og det bruger jeg så her til at... Ja. At få mine idéer ud i livet. Ja. Og det er jo, altså, nu er det for alvor sjovt, kan ja, man sige. Ja, ja. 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 Ja, og det værk, du er præsenteret med herinde på udstillingen, hvad kan du fortælle lidt om det?
Ja, jeg kalder den galakse, og det er jo, de første ting her, der har jeg meget sådan omkring himmellegemer og sådan noget, som inspirerer mig. Ja. Og det er jo, at se på billeder sådan en galakse, hvordan den, hvordan det ser ud, og hvordan det bevæger sig, og hvad det betyder for os. Ja. Altså, det synes jeg er vanvittigt spændende. Det er du optaget af. Ja, ja. Det er jeg. Så jeg har flere på vej, som bliver i det tema. Ja, okay. Ja. Jamen, held og lykke med dit liv i åbne atelierdøre. Tusind tak. Ja. Jeg strækker mig, jeg tænker på i går og lidt på dig. Men det bliver en dejlig dag. Der er ikke noget jeg skal lave, for jeg har fri. Jeg har sovet længe, klokken den er 10. Men det bliver en dejlig dag. Ræste lidt brød, gæle lidt på kat, for han er sød. Men det bliver en dejlig dag. På vej ud på tynd med avisen og sport, der træder jeg selvfølgelig i en kattelort. Men det bliver en dejlig dag. Mens jeg hopper rundt på den ene fod, så finder jeg en låge og slår hovedet imod. Men det bliver en dejlig dag. Midt i denne håbløse situation, der glider den anden fod i information. Men det bliver en dejlig dag. Jeg råber efter katten,
at jeg slår ham ihjel. Jeg fortryder straks, det er jo mig selv. Men det kan stadig blive en dejlig dag. Hen til skadestuen, vejen er tung. Jeg opdager i taxaen, at jeg har klippet min pung. Men det bliver en dejlig dag. Hjemme igen, lige ved at tue. For helvede da også, jeg har smækket mig ud. Men hvad sker der med min dag? Endelig inde og få sat mig ned. 1200 bobs til en låsesmed. Men det bliver en dejlig dag. Pernille ud fra badet, da hun hører min stemme. Jeg kunne bare ringe på, hun var tidlig hjemme. Men hvad sker der med min dag? Jeg henter min bog, det er noget af Ibsen. Pernille, hun vil skrive noget frækt på gipsen. Åh, det kan stadig blive en dejlig dag. Hvad nu det? Det ringer på døren. Pernille lukker op, det er jorden og søren. Også lige akkurat i dag. Vi skrider igen, er det sengetid. Jeg kan klippe Champions League og Real Madrid. Men der gik min gode dag. Nu er det bare til køjs, lige så stille. Med katten i ske, sammen med Pernille.